Det er ikke nogen hemmelighed, at der er blevet mere travlt i almen praksis i de senere år, hvor kronikerne fylder mere og mere i dagligdagen. Heldigvis er der rigtig mange gode eksempler på, at nye arbejdsgange gør det hele lidt lettere, så der fortsat er tid til patienterne. Hvert lægehus har sin egen måde at gøre tingene på. Det er jo meget naturligt, da hverken læger, sygeplejersker eller patienter er ens. Men der er også mange ligheder, og derfor mange gode erfaringer at dele med andre. De erfaringer er samlet og bearbejdet til en workshop, der gør det muligt at få glæde af best practice, når de overordnede guidelines skal implementeres i en travl hverdag ude i den enkelte praksis. MSD står bag workshoppen, som allerede er afprøvet med gode resultater. Workshoppen bliver afholdt i den enkelte praksis og tager typisk et par timer. Alle medarbejdere deltager i arbejdet med at formulere mål og ønsker for de fremtidige arbejdsgange. Herefter bliver et nyt behandlingsforløb sammensat. Det sker altid ud fra de ressourcer og kompetencer, der er til rådighed i den enkelte praksis. Der findes nemlig ingen standardløsninger. Erfaringer fra tidligere workshops viser, at der efterfølgende bliver mere tid til patienterne, og at sygeplejersken får større andel i kontrol, undervisning og løbende opfølgning. Samtidig kan lægen koncentrere sig om at sammensætte de overordnede behandlingsmål og fokusere på en årlig status med patienten. I dag står lægen ofte for 80% af kontakten med kronikerne. Men faktisk er det muligt at skabe en arbejdsproces, hvor det er sygeplejersken, der tager op til 80% af opgaverne. Det giver mere arbejdsglæde og en mindre fortravlet hverdag for alle. Det kræver ikke noget stort forarbejde at sige ja til en workshop. Og allerede efter få timer er en ny proces klar til at blive taget i brug. Opbakningen til den nye arbejdsgang er også på plads fra start, da alle er kommet med deres input under workshoppen. Der er mulighed for at holde workshops inden for en række af MSD's behandlingsområder, og det koster ikke noget. For os er god behandling nemlig meget mere end bare medicin.